er lige vågnet. Klokken er lidt over 7, tror jeg. Næsten 8. Og mine planer i dag, det er egentlig, at jeg skal ud og løbe nu her. Vi har ingen timer op på uni i dag, så jeg skal bare have læst hjemme. Og så har vi nogle opgaver, der skal løses til på mandag, som jeg også regner med, at jeg skal have lavet. Så I kan jo følge med i løbet af dagen og se, hvad det er, jeg går og laver. Omgivelserne er også lidt noget andet, end det plejer at være, fordi vi flyttede her den 1. december. Så nu bor vi i en ny lejlighed, og det er rigtig lækkert. Så er jeg kommet hjem fra min løbetur, og det var virkelig, virkelig dejligt, men der er godt nok koldt udenfor. Så det var en rimelig frisk tur, så nu tror jeg, at jeg vil smutte i bad og prøve at se, om ikke jeg godt kan få varmen igen. Sundere med en skål havregrød, eller hvad ved jeg. Det er meget hyggeligt, når man alligevel er hjemme. At man kan tage sig tid og så lige lave en bold eller et eller andet. Det første, jeg skal i gang med, det er folkeret. Vi startede på EU-ret og folkeret nu her, og så vi kørt videre med forvaltningsret fra sidste semester. Så jeg skal have læst, jeg tror ikke andet end 15 sider eller noget i den her. Og så har jeg en del, jeg skal have læst i sagsbehandling i forvaltningsret. Der er en del, der skal læses før, at vi kan løse de opgaver til på mandag, så det skal jeg også lige have gjort. Jeg havde den her med, da jeg var ude at cykle, og jeg havde det bare i mit almindelige, sådan almindelige net, stofnet. Og det regnede udenfor, og der var vand i min cykelkurv, og det havde jeg ikke lige tænkt over. Så nu ser min blog altså sådan her ud, så det er super irriterende. Det går nok, altså den kan jo bruges alligevel. Det er bare træls, når man sidder og de er helt klistret sammen oppe i toppen. Men det er min egen skyld. Kigget på det inden selve forelæsningen, og så har han lagt et link ud til en video på 15 minutter, som jeg også lige skal have set. Fordi jeg ved, at hvis det jeg venter med at se det til efter forelæsningen, så får jeg det aldrig gjort. Så jeg kan lige så godt få det gjort med det samme nu her. Jeg tænker, at jeg vil have mig noget morgenmad nu. Jeg kan se, at den der video, som min forelæser har lagt ind, den er 18 minutter, så jeg tænker at se den lige, mens jeg lige får mig noget morgenmad. Klokken er godt nok 20 minutter i 11. Jeg brugte lidt længere tid på det der læsning, end jeg lige havde planlagt. Så jeg er forholdsvis sulten nu, så jeg tænker at få lavet noget, så jeg har noget energi til resten af dagen også. Så
fik jeg lavet mig noget morgenmad. Det er ikke sådan det mest spændende, men det var egentlig umiddelbart lige det, jeg havde mest lyst til. Og så midter det jo bare helt fint. I hvert fald lige indtil jeg skal have frokost senere. Så jeg tænker, jeg vil sætte mig til at se den der video. Der er gået et par timer siden, jeg sidst opdaterede. Jeg har egentlig bare siddet herover og læst. Jeg var nødt til at rykke derovre. Jeg fik sgu lidt ondt i ryggen af at sidde. Jeg sidder over på bordet, så nu er jeg rykket over i sofaen. Jeg mangler stadigvæk en hel del. Der er godt nok lige lidt flere sider, end jeg lige havde, regnet med. Jeg er godt i gang, så det er egentlig fint nok. Så jeg er nødt til lige at tage noget frokost, før jeg kan fortsætte. Jeg tænker, at det bare bliver en ristet rugbrød med noget æggesalat tilbage, som skal spises her inden et par dage i hvert fald. Og så er der stadig noget rød peber, som smager i hvert fald virkelig, virkelig godt. Så på en ristet rugbrød, det er endnu bedre. Jeg læste her den anden dag på nettet, at det er sundt at drikke et glas vand, inden man spiser ind i sin måltid. Eller det er sundt, hvis der drikker en hel liter vand, men det kan jeg i hvert fald ikke. Men så det er jeg begyndt på, og det virker egentlig meget godt. Det eneste minus ved at riste sin rugbrød, det er godt nok, at det tager noget tid. Og jeg er nok en af de mest usundede mennesker i hele verden, tror jeg. I hvert fald hvad angår mad. Jeg skal også have støvsuget senere i dag, tror jeg, fordi der er begyndt at være rimelig ulækkert op inden under vores seng. Ind i soveværelset. Og så købte jeg kernemælk her den anden dag, fordi jeg ville bage nogle scones. Vi havde noget chokolade til overs fra nytår, fordi vi lavede chokolademus til dessert. Så tænkte jeg, at jeg skal have brugt det, og så lave det senere i dag. Det er ligesom også en rimelig god gulerod. Lige på den her støvsugning selvfølgelig, men en rimelig god gulerod til at få overstået alt det her læsning, og så kan man lave et eller andet hyggeligt bagefter. Forresten så er jeg i gang med, at vi købte noget basilikum til det, vi skulle lave pizza. Og jeg brugte jo sådan nærmest alle bladene. Jeg ville egentlig gerne kunne holde den her, men jeg har absolut ingen idé om, hvordan man gør. Nu har jeg bare tilsat vand. Nu har jeg så heller ikke googlet det endnu. Men hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man holder sådan en basilikum her, når man har taget alle bladene af én gang, så må jeg meget gerne lige skrive en kommentar, fordi det kunne være mega fedt at vide. Fordi jeg føler mig som sådan lidt en fiasko, fordi de ser godt nok lidt træt ud, de der blade. Yes. Ikke så let og seriøst noget af det, der lugter så dårligt, men det smager så godt. Hvad man skulle prøve at lave det selv på en tidspunkt. I stedet for at købe det værd. Jeg er lidt afhængig af friskkværnet peber her. Det har været i går lidt års tid. Jeg putter det på alting. Det er lidt en dum ting at gøre, fordi det overdøver lidt smagen en gang imellem. Så var der frokost. Super spændende, men virkelig, virkelig lækkert. Og det mætter, og det holder mig kørende til, at jeg kan læse nogle timer endnu. Det er blevet en del senere, klokken den er 20:07, men jeg sad og blev først færdig faktisk klokken lidt i 5, og så har jeg fået noget at spise, og nu er jeg jo totalt bumpet i hovedet, så jeg kunne ingenting. Så jeg bare ligget på sofaen og slappet af, men der er stadigvæk mega støvet over det hele lejligheden, så jeg tænker, at jeg skal have støvsuget nu her, og så muligvis have bagt de der scones bagefter. Nu må vi lige se, hvor sent det bliver. Så jeg har fået alle tingene væk fra gulvet indtil videre, og så skal jeg bare lige have ud og have rystet vores tæppe ved sofaen. Og så tænker jeg, godt kan gå i gang med at støvsuge, og eventuelt lige gøre badeværelset rent også, fordi det er virkelig heller ikke særlig lækkert længere. Men ja, det er egentlig, hvad planen står på. Det er en virkelig, virkelig god aften. Thank you.
er færdig med støvsuger herinde i stuen og i soveværelset og ude på badeværelset, men jeg tænker lige, at jeg gør badeværelset rent også. Fordi det kunne godt trænge til nogle gange. Klokken den er faktisk blevet 8 nu, så jeg tænker ikke, at jeg går i gang med de der chokoladeskåns i dag. Det må blive en anden dag. Jeg tænker bare, at jeg skal over og ligge lidt på sofaen og slappe af og se et eller andet i fjernsynet. Men jeg håber, at du har syntes, det har været sjovt at se med. Det har i hvert fald været sjovt at filme. Og så må du endelig give videoen et like, og så må du se med i min næste video. Jeg ved ikke lige, hvornår det bliver, men hej hej!